Vi skal snakke videre om energiformer, og nogle af de lidt mere specielle energiformer, dem der er lidt svære at få hold på og forstå og finde ud af, hvad det egentlig er. Det man kan med et forsøg på at betegne det på dansk, kalde det finstoflig energi eller subtil energi. Jeg har været sådan lidt på jagt efter et godt udtryk, fordi der findes ikke noget, det er ikke en del af vores almindelige sprog. På engelsk bruger man udtrykket subtle energy, altså subtil energi vil det være på dansk. Så nu får vi se, om der på et tidspunkt bliver en mere dagligdags brug, eller et udtryk, vi bruger mere i det daglige. Det handler om energiformer, som man ikke med almindelige fysiske apparater kan måle. Nogle, som man kun kan registrere, hvis de nogle gange skubber lidt til andre energiformer, som vi kender og kan måle. Så kan det nogle gange lade sig gøre at få fat i dem, om man så må sige. Eller hvis man har nogle særligt udviklede evner, som nogle mennesker har, som særligt følsomme mennesker er nogle gange i stand til at se eller mærke det, nogen kalder finstoflig energi eller subtil energi. Men det er der jo mange videnskabsmænd, der ikke vil tage for gode varer selvfølgelig. Hvis ikke det er et apparat, som man kan se et udslag på, så er der noget, mange ikke vil beskæftige sig med. Men der findes efterhånden også flere og flere metoder, hvor man kan begynde at løfte fliden lidt af, hvad de her energiformer handler om. Kigger vi igen ud i andre kulturer, så er det et begreb, der er en dyb del af begrebsverdenen, rigtig mange kulturer. Det med at snakke om en eller anden finstoflig energi, man kan også kalde det en livskraft eller en livsenergi. Noget af det, der holder tingene kørende. Kigger vi på i Kina for eksempel, de har jo en kæmpe tradition selvfølgelig, traditionel kinesisk medicin, for at snakke om qi eller ki-energi, som kineserne forestiller sig er noget, der flyder i medianbaner i kroppen og kan aktiveres gennem akupunktur, hvor man bruger bestemte punkter, som befinder sig på medianbanerne. Så det er en velbeskrevet del af deres tradition. I Indien for eksempel snakker man om prana, som et udtryk for nøjagtigt det samme. En samlende livskraft eller livsenergi. De har så en tradition for at beskrive den lidt anderledes i forhold til, hvordan den forløber i kroppen. Inderne snakker om chakra som hovedcentrene for energi. Mindre energicenter, som hedder marma-punkter, som så er forbundet af noget, de kalder nadier, som en slags energibaner, man forestiller sig, at energien løber i. Men som man kan se på den her gamle tegning af en profet, der hedder Ratnasara, så er der lige så meget uden for kroppen, som der er inde i kroppen. De her energibaner forestiller man sig ikke bare er noget, der er inde i kroppen. Det er i høj grad noget, der stråler uden for kroppen og hænger sammen med ting uden for kroppen, hænger sammen med den omverden, personen befinder sig i, med andre mennesker og med andre ting i naturen. Så det er velbeskrevet i Indien. I det gamle Grækenland snakker man om pneuma som et udtryk for livskraften. Pneuma betyder jo luft. Luft er det samme udtryk, samme ord som ånd på mange sprog. Så her er en kobling også omkring noget, der har det med det sjælelige, åndelige at gøre, og så fænomenet luft og fænomenet, der hedder åndedræt. Det at trække vejret kalder vi jo et åndedræt. Så der er en kobling her. Det er noget, grækerne filosoferede over og prøvede at beskrive på deres måde. Kigger man i en helt anden del af verden, nemlig i Australien, så de oprindelige australier, aboriginals, havde en tradition, eller de har stadigvæk dem der er tilbage, en tradition om at vandre langs med bestemte linjer på jorden, som de kalder songlines, hvor de går i nogle bestemte ritualer, følger de samme, som slægterne har fulgt gennem århundreder, og har bestemte ritualer og nogle steder, hvor de her songlines mødes. Der er nogle særlige hellige steder, som de tilbeder og har lavet forskellige ritualer omkring. Så det er en indbegreb, eller en dyb ting i den australske kultur, oprindelige australske kultur. De forestiller sig, at den her energi kom fra solen, og så strømmede igennem jorden af de her songlines. Noget meget tilsvarende kan man finde i Europa også, hvor der er en tradition for at beskrive noget, man kalder ley lines, som er energilinjer, der forløber i jorden. Der er en meget berømt eksempel i Sydengland, hvor der løber sådan en næsten ret linje på skrå ned igennem Sydengland. Og den skærer igennem noget, man kalder megalitiske steder. Det megalitisk betyder en stor sten. Så det er steder, hvor man i oldtiden har sådan oprettet eller samlet store sten og rejst dem i monumenter, som for eksempel Stonehenge, som ligger på sådan en songline.
Den sker igennem nogle andre steder, den sker igennem nogle berømte katedraler også i Sydengland, som jo er bygget på resterne af nogle gamle kirker, som er bygget på resterne af noget endnu ældre. Så man har haft en eller anden fornemmelse af, at her var noget vigtigt, noget som på en eller anden måde påvirkede mennesker. Og det er også det påfaldende, at den her leyline i Sydengland, den følger så ret en linje, så man vil ikke have kunne konstruere det. Man har simpelthen ikke apparater til eller kompasser og sekskanter, hvad der skal til for at konstruere det. Det havde man ikke dengang, man gjorde det. Så om det er en tilfældighed eller hvad, det kan man jo filosofere over, men den findes i hvert fald, og der er mennesker, der mener, at det er en vigtig del af virkeligheden. Så hvis man fortsætter sådan en rejse rundt i verden og samler alle mulige ting sammen, så kan man opstille sådan et helt skema her over udtryk for det samme, nemlig livskraft eller livsenergi, som er blevet beskrevet alle mulige steder. Kina, Japan, Indien, ude i Stillehavet, i polynesiske øer, i Afrika, blandt de nordamerikanske indianere er der udtryk for det. Så i nyere tid i Grækenland og i endnu nyere tid i Tyskland og i Østrig, Rusland, Frankrig, USA. Der er masser af eksempler på de her begreber, som dækker over det samme. Et behov for at snakke om en energiform, der må være med til at på en eller anden måde definere livet og få biologien til at fungere på et eller andet meget dybt plan. I den vestlige verden har der været enormt lidt forskning om det her. Det, der har været, det er foregået sådan i okkulte kredse, og noget, der blev holdt lidt hemmeligt, og i nogle selskaber, hvor der var særlig indvidede, der fik lov til at få viden og få delt den her viden. Fordi det har været så stor modstand fra det, mod det, både blandt videnskab og blandt religiøse mennesker. Så det har sådan ført sin egen lidt lukket tilsværelse, og ikke blevet foldet ud overhovedet. Endnu i hvert fald. Det begynder at komme, tror jeg. Det begynder at blive afmystificeret mere og mere, heldigvis. Så et sted, hvor der ikke har været det problem, den begrænsning, er i Rusland og tidligere Sovjetunionen. Der har man faktisk en stor tradition for at forske i sådan nogle fænomener. Både i noget lidt mere jordnært som magnetisme for eksempel. Russiske forskere har en stor tradition for at vide noget om, hvad magnetfelter gør ved biologisk væv. Det er der en rigtig stor tradition for. Med en hel masse apparater og forskellige behandlingsmetoder, der er udviklet, som virker tilsyneladende med forbavsende gode resultater. Men en viden, der ikke har været delt med Vesten på grund af sprogbarrierer og på grund af politiske barrierer. I sovjettiden var der jo jerntæppet, og ting blev holdt hemmeligt. Nogle gange også af hensyn til militære hemmeligheder. Noget af den her forskning er faktisk udført af militæret, fordi de håbede, de kunne bruges til militære formål. Noget af det er lavet, finansieret af det russiske rumprogram, for at deres kosmonauter kunne have det bedre ude i rummet, og nemmere kunne helbredes, hvis de kom til at fejle et eller andet. Fik de en skade, så havde de faktisk nogle energimedicinske apparater med sig, som de kunne bruge til at behandle sig selv med. Så det må tyde på, at det har haft en effekt, ellers ville det jo ikke gøre det. Noget af den viden kom til Vesten i 1970 med den her bog, Psychic Discoveries Behind the Iron Curtain, som er skrevet af en amerikansk og en kanadisk journalist, som rejste rundt bag jerntæppet der i slutningen af 60'erne, opsøgte videnskabsmænd, som var interesserede i de her ting, og interviewede dem og besøgte deres laboratorier og fik indblik i den der forskning. De har besøgt mange forskellige steder og forskellige mennesker, specielt i Tjekkoslovakiet og i det, der er det nuværende Rusland. Og beskrev det i den her bog, som fik en del omtale i Vesten. Den blev udgivet i USA. Så det er første gang noget af den viden er blevet præsenteret i Vesten. Og så er det skabt sådan lidt furore, lidt interesse, men så er det sådan lidt ligesom død ud igen. I nyere tid er der så nogle andre forskere, der har taget tråden op og udforsket noget af det noget mere, og fået det kædet sammen med nogle moderne måder at lave forskning på, og med brug af moderne apparatur også, som kan underbygge nogle af de her ting. Der er en amerikansk videnskabsmand og fysiker og forfatter, Claude Swanson blandt andet, som har skrevet en meget spændende bog om de her emner. Life Force, The Scientific Basis hedder den. Som igen heller ikke er oversat til dansk desværre. Det er en ordentlig tyk mobbedreng, men har man mod på at støve sig igennem den er lidt tung at læse, så giver den altså et meget fint indblik i rigtig mange forskellige forskningsgrene og ting omkring de her emner. En af dem, som Sheila Ostrander og Lynn Schröder, som de hedder, de to journalister her, besøgte i Rusland, var en astrofysiker,
som hed Nikolaj Kozyrev. Det er ham, I ser her, som var en meget velanskrevet fysiker tilbage i 30'erne. Han faldt så i unåde under Stalin og blev kastet i fængsel i nogle år. Så faktisk gik han lidt glip af den kvantefysiske revolution. Den udvikling var han lidt afskåret fra. Men han fortsatte sine tankeeksperimenter, sine matematiske teorier og så videre udviklede han. Og da han blev sluppet ud igen, så grundlagde han nogle forskningsinstitutioner, der forskede i nogle finstoflige energier, subtil energi, og kom frem med en hel masse meget, meget spændende tanker omkring det, resultater omkring det. Noget af det, og nu smider jeg det i hovedet på det, noget af det, han fandt ud af, er, at ifølge ham er tid en energiform. Tiden er jo der er blevet rykket noget med tiden med indførelsen af kvantemekanikken og relativitetsteorien og sådan noget. Der blev tidsbegrebet for alvor rystet løs, men fra det her tik-tak. Men med Kozyrev, der bliver det decideret beskrevet på en helt ny måde, som at tiden er noget, som er meget relativt, og noget, som kan ændre sin tæthed. Han snakker om, at tid har en tæthed. Ligesom fysikere og kemikere snakker om, at stofs tæthed, altså densitet eller massefylde, så snakker han om, at det samme fænomen findes faktisk for tid. Nogle gange er tid tættere og forløber anderledes end andre gange, hvor den kan være tyndere. Meget mærkeligt for vores hjerner at forstå, de fleste af os formodentlig. Men ikke desto mindre, så kan det være med til at forklare nogle af de ting, han observerede. Han observerede, at lokale processer, det vil sige, det kan være næsten hvad som helst, som ændrer et eller andet kemisk, en kemisk reaktion af en slags, eller det at strække en elastik, eller spænde en fjeder, eller et eller andet, som ændrer det, der kemikerne kalder entropi, graden af orden eller uorden. Det danner en energiform, der udstråler en energiform fra det, som er spiralformet, som han kalder torsionsenergi, eller torsionsbølger. Det vil sige, at det er noget, der er spiralformet. Igen et meget grundlæggende princip i naturen, og ikke noget, der er blevet snakket så forfærdeligt meget om i kvantefysikken. Bortset fra, når man taler om spin. Man taler om, at elementarpartikler spinner rundt om sig selv, og det gør alle partikler i det hele taget. Men at der kommer ligefrem en bølge af energi, som er spiralformet, fra hvilken som helst proces, der foregår i naturen. Det er noget helt nyt og banebrydende, som han fandt ud af. Han lavede nogle forsøg, som i virkeligheden er meget simple, og jeg kunne rigtig godt tænke mig at gentage dem, hvis jeg kunne få mulighed for det på et tidspunkt. Der er nogen i Tyskland, der har prøvet det samme. Nu bliver det sådan en lille smule fysiklokale-agtigt her, men det må I bære over med. Jeg skal prøve at forklare det. Det er to forskellige forsøg, I ser her. På venstre side, der er der en glaskuppel, som er med en prop i bunden. Den er suget tom for luft. Der er vakuum derinde. Og inde i den hænger der en balancearm ophængt i en meget tynd tråd, så den kan balancere derinde. Den er også elektromagnetisk afskærmet med sådan et gitter rundt omkring, så der er ikke nogen elektromagnetiske stråler, der kan komme til. Temperaturen omkring den er kontrolleret fuldstændig, så der er ikke nogen kendt fysisk kraft, der vil kunne påvirke det her pendul. Forsøgsopstillingen stod forud på sådan et meget solidt cementbord, så der heller ikke var nogen vibrationer, der kunne forplante sig op i den. De prøvede at kontrollere det så meget som muligt. Så viser det sig, hvis man laver en eller anden kemisk reaktion, et eksempel er for eksempel en vattot med acetone, som fordamper. Det ændrer entropien lokalt, som kemikerne vil sige. Hvis man gør det ud for pendulet, eller den her balancearm, så flytter den sig sørme. En lille smule. Det er en lille effekt, men det kan måles. Han gjorde det ved at have monteret et lille spejl for enden af den her balancearm og kaste en lysstråle ind på, så man kunne se afbøjningen i lyset. For at ligesom forstørre effekten, så man kunne registrere den. Og det skete konsekvent hver gang. Hvis han smeltede en isklump for eksempel, så skete der også det påvirker også. Hvis han frøs vand til is udfor, så skete der også en påvirkning, men med modsat fortegn. Så bevægede den sig den anden vej. En variation af det samme forsøg ser I her til højre, hvor det i stedet for en balancearm ophængt i en tynd tråd, så er det en cirkulær metalskive, der bliver balanceret i centrum. Og så laver han forsøget for enden af snoren, uden for kolben selvfølgelig, uden for glaskuplen. Og det viser sig, at cirklen drejer en lille smule, når der forløber en eller anden proces, en lokal ændring. Til den ene side, højredrejet eller venstredrejet, afhængig af hvad slags proces det er, om entropien øges eller mindskes. Om det er noget, der fordamper, eller noget, der fryser, for eksempel. Eller hvis det er
hvis det er en fjeder, om den strækkes eller presses sammen, så giver det modsat effekt. Så han forklarer det ved, at der er en energiform, som er spiralformet, som bevæger sig ud fra det her område, og hvor det rammer noget andet materie, så afsætter det en effekt. Så påvirker det vores fysiske materie. De har lavet forsøg med meget nøjagtige uger, hvor tiden faktisk ændrede sig. Hvor tiden enten gik langsommere eller hurtigere. Det er ganske små ændringer, vi snakker om. Så det kræver meget stor omhyggelighed i udførelsen af forsøget, og meget nøjagtige apparater for at kunne måle det, men det kan faktisk lade sig gøre. I Rusland på det tidspunkt, der udviklede sig en helt, man kan næsten kalde det forskningsindustri omkring det her. Der var omkring 10 eller 12 laboratorier, uafhængige af hinanden rundt omkring i Rusland, med flere hundrede forskere involveret i at udforske de her effekter. Så de har en enorm materiale bag det, en enorm statistik bag det. Det er så stødt på en mur i Vesten. De få i Vesten, der har hørt om det, af konventionelle forskere, har været meget afvisende og sagt, det er sludder og vrøvl, jer russere, det kan I godt glemme, det passer ikke ind i vores verdensbillede. Det gør det jo heller ikke. Men altså, nogle gange må man være lidt åben med det med faldskærmen der. Hvis sindet er lukket, så er verden, som den er. Så kan man nogle gange glip af en hel masse. Så det er jo ret fantastiske tanker, det her. Og noget, der gør det endnu mere fantastisk, er det næste, han fandt ud af. Nemlig, at det er koblet til bevidsthed og tanker. Effektens størrelse hang sammen med bevidstheden hos dem, der lavede det. Han var selv, Kozyrev, var meget optaget af poesi, og han elskede at sidde og læse russiske digtsamlinger, når der sådan var en pause i forsøget, eller han sad og ventede på, at et eller andet skulle vise sig. Så sad han nogle gange og læste digte, og når han gjorde det, så viste det sig, at effekten var større, end hvis han ikke læste digte. Det begyndte han så at sætte lidt i system og undersøge det, og fandt ud af, at det skete sørme hver gang. Hvis han satte sig til at løse svære matematikopgaver samtidig, så blev effekten mindre hos ham. Og han prøvede det med en masse af sine andre kolleger, som havde tilsvarende resultater, at bevidstheden af den person, der laver forsøget, er direkte influerende på, hvor stor effekten er. Og det er jo igen noget, vi ikke kan forstå med vores almindelige måde at fatte verden på. Med mindre det her det er nede på et plan, der er så fint, så subtilt, så det er det samme plan, som det plan, vores tankers energi fungerer på. Så Kozyrev, han drog konsekvensen og sagde det her, at torsionsenergi er måske rent faktisk tankeenergi også. Det er i hvert fald kædet sammen med det. At bevidstheden har måske en fysisk pendant i de her fænomener. Han kalder det så torsionsenergi, for torsion betyder jo at dreje. Det er det, der ligger i ordet. Hvis det bliver mere almindeligt kendt i den vestlige verden, kan det godt være, at man finder et andet udtryk for det, som er mere almindeligt tilgængeligt. Men torsion betyder at dreje. I kender det fra den her, der er håndværksindstillet. I kender sådan en torkskrue, som har sådan et stjernemønster, som man kan få godt fat i. Det er fordi, det har noget med dreje at gøre. Man drejer på skruen. Så torsion og drejning er det samme. Kozyrev fandt så ud af, at der er to polariteter, afhængig af hvad det er for en slags lokal proces, det handler om. En højredrejet torsionsenergi og en venstredrejet torsionsenergi. Og som påvirker mennesker forskelligt også. Vi har muligvis brug for at have begge dele i os. Måske er det lidt pendant her til den kinesiske måde at se på yin og yang energierne. Deres måde at beskrive effekterne af ki-energien er jo, at der er to polariteter. Og vi har brug for det hele, for begge dele. Vi veksler mellem at have mere af det ene, og så nogle gange har vi lidt mere af det andet. Så det går sådan i bølger. Det er muligvis lidt af det samme, vi er inde på her. Og han fandt ud af, at han lavede alle mulige slags forsøg med det her, for at prøve at få lidt hold på, hvad kan den her energi, hvordan optræder den, hvad gør den ved ting. Og han fandt ud af, at højredrejet torsionsenergi, det tiltrækker mere højredrejet energi. Det er jo i modsætning til det, vi kender fra magnetisme for eksempel, hvor ens polariteter frastøder hinanden. To nordpoler frastøder hinanden. Forskellige polariteter tiltrækker hinanden. Det er det også modsat, vi kender fra elektricitet, hvor plus og minus er modsætninger. Men her der er det altså sådan, at samme polaritet tiltrækker mere af den samme slags. Det har ligesom en tendens til at kunne klistre sig sammen, eller klæbe sammen på en eller anden måde. Og energien har også en tendens til at blive hængende. Det viser sig, at der, hvor der er blevet udført nogle effekter,
der kan effekten godt blive hængende, så hvis man laver forsøget igen, uden at have den her lokale proces, så vil det nogle gange vise sig en tilsvarende reaktion. Det kan være over uger eller måneder sågar, at den her energiform ligesom kan blive hængende i lokalet på mystisk vis. Han fandt ud af, at man kan oplade materialer med den her energi. Man kunne oplade et stykke træ, for eksempel, viste sig at være en ret god oplader af den energiform. Han forsøgte med alle mulige materialer. Nogle var bedre end andre til at ligesom gemme den energiform. Hvis den blev samlet sammen i den, så kunne det blive der et stykke tid. Så kunne man bruge det, flytte det over og lave forsøget et andet sted, så fik man igen resultatet. Ligesom om det blev transporteret der i det her stykke træ, eller hvad det nu var. Han havde en masse, og har udviklet en masse, ham og hans efterfølgere, en hel masse teori, matematiske formler omkring de her ting, som viser, hvordan de her spændmønstre faktisk kan kode information, så man kunne godt have, det kunne danne basis for et informationsnetværk også, uden at man er i stand til at aflæse informationen direkte selvfølgelig. Men så det der med, at det påvirker bevidstheden, det er jo virkelig, det er der, det begynder at rykke noget, fordi i hele den alternative verden, komplementære verden, der snakker man jo selvfølgelig meget om bevidsthed også, som noget, der er nødvendigt for at forstå vores liv. Det snakker man også om selvfølgelig i psykologien, i psykoterapien osv., at tanker og bevidsthed er noget, der virkelig rykker ved tingene. Nogle af dem, der er blevet, nogle af de forfattere, der er blevet oversat til dansk, for eksempel Bruce Lipton, som mange af jer garanteret har hørt om, eller læst hans bog, Intelligente celler, snakker jo også om det samme, at det er ud fra bevidstheden, at vi kan begynde at ændre nogle ting. Så hvis det er sådan, at bevidstheden faktisk har en fysisk aftryk i de her energiformer, som man begynder at vide en lille smule om, så har vi pludselig et sådan mere teoretisk og fysisk grundlag for at kunne forstå nogle ting. Og det kan måske åbne op for, at det kan blive mere stuerent at snakke om de ting også. Det er mange, altså der er jo det her skarpe skel imellem stadigvæk de psykologiske effekter og de fysiske effekter i kroppen. Paradoksalt nok er lægerne dog enige om, at der er noget, der hedder psykosomatik. At man kan have nogle somatiske, altså legemlige ytringer af psyken. Det betyder vel, hvis man lytter efter, hvad der ligger i det, så er det jo faktisk, at psyken kan ændre materien. Men man lader bare være med at snakke mere om, hvordan den kobling er, og hvad det gør, men man er klar over, at der er effekten, og det må psykologerne så tage sig af. Det skal lægerne ikke tage sig af. Men bare i anerkendelsen af, at der er noget, der hedder psykosomatik, så ligger der implicit i det, at man anerkender, at psyken påvirker materien, bevidstheden påvirker materien. Anderledes kan det vel ikke være. Og det er virkelig et paradoks, at man samtidig afskriver, at bevidstheden kan have noget med materien at gøre i andre sammenhænge. Selvfølgelig må den da kunne have det. Så her er noget, der er rigtig, rigtig vigtigt, hvis den viden kan blive bredt mere ud, og det håber jeg rigtig meget, at den kan. Så vi nærmer os sådan et billede her af, at torsionsenergi måske er det samme som tid. Måske er det samme som bevidsthed. At bevidsthed påvirker også tid. Så tingene begynder måske at hænge lidt sammen. Det kan godt være, at den her mangeårige splittelse mellem krop og sjæl og bevidsthed og krop osv., så småt begynder at smelte lidt sammen igen, også i vores del af verden. Det kunne vi i den grad have brug for, tror jeg.